velkommen til den her vlog. Så jeg er taget til Bologna sammen med min mor og min mors mand, min papbror og min kæreste Skjold. Ja. Og jeg har ikke sovet særlig godt, fordi der har ikke været mørk pude. Hallo, det er fordi jeg er vant til derhjemme, at jeg har en masse puder og dyner, og jeg sådan krammer dem og ligger virkelig godt. Og her i den her seng har vi ikke rigtig andet end en hård madras og et delelagen. Så vi har ligget ud i den her, og jeg har frosset helt vildt meget, og jeg har ikke haft noget at kunne ligge mellem mine ben. Kender I det, så man er sådan der? Hun er prinsessen. Ja. I dag er det mandag den 9. september 2024. Vi ankom i går, det regnede sindssygt meget. Altså hele dagen, det var helt vildt. Jeg kan lige sætte et klip ind her, da vi spiste aftensmad. Det var fuldstændig vildt. Men i dag skulle det blive rigtig godt vejr og rigtig varmt og solskin, så det er vi glade for. Men vi bor i en Airbnb lige nu. Jeg skal nok lave house tour. Og det her, det er simpelthen vores udsigt. Ej. Se de der tårne. Det ene, det var ved at vælte, føler jeg. Det ligner ikke, at det er ægte. Det er flot. I går var vi også lige i et supermarked, hvor vi handlede noget morgenmad ind. Så det tror jeg, mine forældre har været ude at lave. Så nu skal vi bare have noget morgenmad. Så lidt morgenmad. Ej, hvor lækkert. Så har vi gjort os klar. Vi er klar til at indtage Bologna. Vi skal ud og kigge. Ja. Og shoppe. Og shoppe i dag. Og det er godt vejr, og solen skinner. Så det er jo dejligt. Ikke ligesom i går. Jeg tror allerede, Skjold er i gang med at humpe sig ned på krykker. Er han det? Skjolde? Oh, du er der med. Så lad os egentlig bare komme i gang med den her dag. I Bologna for 10 år siden. Jeg glemmer, at jeg er 22. Okay, vi var der for sådan måske 15 år siden eller sådan noget. Og vi har fået taget et billede, som har været indrammet hjemme hos min mor i sådan al den her tid. Og vi vil gerne genkreere billedet. Har du billedet? Så vi skal have fundet det sted. Og der var sådan en frisørsalon, som man kan se på billedet, og det har vi søgt på. Der er to af dem. Første sted var det ikke, og vi tror faktisk, det andet sted, der er den der frisørsalon. Så det bliver lidt spændende. Okay, vi fandt stedet, jeg kan genkende det nu. Så vi skal se, om der er samme revne i jorden og det hele, så vi kan stå lige præcis, hvor vi stod for 17 år siden, har jeg fundet ud af det. Ej, hvor sjovt. Så fik vi taget et 17 år efter. Klokken er blevet 2:30, og vi er hoppet ind på sådan et madmarked-agtigt. Det skulle være lidt ligesom sådan torvehallerne med mere, hvor man kan få lidt mad. Jeg har lige stået i kø i lang tid til sådan noget pastasted. Jeg har fundet ud af, at lasagnen er her fra Bologna, så vi gad godt prøve lasagnen, men der var udsolgt. Så gik jeg i panik, og så fik vi bare pasta bolognese, for jeg kunne ikke helt forstå, hvad det andet var. En god tid. Det var fantastisk. Vi har været hjemme og slappet af i nogle timer. Jeg tog faktisk også lige en lur. Vi har lejlighed herinde. Det ser totalt sejt ud. Og så kommer vi ud og hører, at der er musik for enden her. Det er inde i vores gård, tror jeg det er. Og så står der nogen og øver. Så det ved vi ikke helt, hvad er, men sejt. Og nu er Skjold kommet i rullestolen. Tænk, hvis det her lige var ens opgang. Vi bor deroppe, oppe på øverste. Vi har fået en restaurant, som vi har fået anbefalet, der hedder Osteria del Orsa. Vi har fået vores mad nu. Jeg håber, det bliver positivt overrasket. Det her, det er min ret. Nej, men det grøn basilikum kunne godt lige have været flot. Det her er min mors salat. Salat. Ej, hvad er det her? Og hvad? Tortellinis. Tortellinis i suppe. Nu skal vi smage. Det var nogle hjemmelavede pasta med salsiccia og noget cream. Hvordan smager den, Skjold? Jeg kan godt se, at det gør. Nødvendigvis er ordentligt. Det smager en vej. Status for nu, Alfred. Vi sidder og ser fodbold på en irsk pop. Hvem spiller? Det gør Italien Israel. Jeg har bestilt øl og drinke. Skal den i? Det er mig. Jeg tror måske ikke, jeg tænker på det. Nå, jeg første gang.
Han har fået mørkt hår, fordi han altid går med kasket, så det bliver ikke så lyst. I dag er det tirsdag den 10. september, og klokken den er 20 minutter over 11. Vi er ikke rigtig hoppet ud af døren endnu, men det skal vi snart. Og i dag så skal vi lidt forskellige ting, tror jeg. Jeg tror bare, eller det ved jeg faktisk ikke engang. Kigge lidt i nogle vintage butikker og sådan. Hygge og spise noget mad. I aften skal vi også være sammen med en pige, der hedder Anna, som følger mig på Instagram og bor her i Bologna. Hendes mor er dansk, og hendes far er vist italiener. Så hun har fortalt mig, at hun ser mine videoer for ligesom at blive ved med at lære dansk og sådan bevare sproget. Og det er så cute, så vi har fået stablet en aftale på hende. Så det vil sige, at hvis I nu er i en anden by, hvor det lyser, så skyder jeg skud. Skal du ikke genere i dag over for kameraet? Første gang i verden. Nu bliver du generet, fordi du kommer tættere på. Ej, ikke salve spray. Ikke på mit kamera. Har du taget det i håret, så du får lækkert hår? Se, nu bliver jeg generet. Gjorde det? Jeg tror, vi skal bytte hovedpude, for min er mere flad end din, og du kan godt lide flade hovedpuder. Mm. Hvad er det flade hovedpuder? Skal vi gøre det? Okay, vis lige drengene, der ser med, hvordan man får en flot frit. Nej, det vil jeg. Kom nu. Cut. Vi er hoppet ind et sted, hvor man kan få is, og det ser virkelig lækkert ud. Det var et sted, min stjåle fandt. Den ser fremragende ud. Jeg er spændt på wow. Det. Men det er svært at vælge, fordi der er så meget godt. Ja, prøv at se. Det ser så lækkert ud. Hvad skal du have? Kinder? Limone. Det skal limone. Jeg vil gerne have banan. Hvad er det her? Det er sådan noget med god, så det er med god vanille. Ja, det ser bare lækkert ud. Jeg har valgt Kinder Bueno og stracciatella. Smager den dårlig? No, thank you. Jeg vil I would like mango. Så er det så frækker. Tak. Og vi ses snart. Nu smager vi. Lad os se, hvad det kan. Lid lavet. Symfoni i munden. Altså noget, der spiller i hele æsken. Det vil jeg ikke se. Sindssygt creme. Det var den bedste is, jeg nogensinde har smagt. Det ligger her. Det er sådan lidt skjult. Man skulle have spurgt ChatGPT, og så havde den sagt, at vi skulle tage herhjem. Det skal man altså prøve. Jeg har aldrig prøvet en is, der smagte så godt. Det var så sådan en creme. Det var en virkelig god konsistens. Det hedder Gianni. 10 ud af 10. Vi lige gået op til en vintage butik, og jeg har faktisk længe let, eller sådan, det er semi-fornyelig. Jeg begynder at lede efter sådan en lidt længere nederdel. Og nu har jeg lige fundet en, og jeg synes faktisk, den er så cute, og den sidder virkelig godt. Det er sådan en lang en her, og så har den lige sådan et slis her. Den skal selvfølgelig lige stryges, men den sidder bare virkelig pænt. Og så kan man jo både have sådan en sweater på, men man kan også gøre den til sådan en finere arrangement og have en eller anden pæn top på. Og sådan en høje hæl for eksempel. Den var bare virkelig flot, så den tror jeg, jeg køber. Den koster kun 15 euro. Så det er sådan noget 100 kroner måske. Tak. Og hvad er status? Status er, at vi skal ud og spise en fremragende aftensmad og måske drikke en øl. Ja, og hvem er det, vi skal mødes med? Med en af dine følgere. Ja, som hedder Anna. Og vi skal hen et sted og have noget, hun kalder det eller noget, jeg tror det er italiensk, noget aperitif ud. Sådan noget, man gør, inden man tager ud og spise, for vi skal først ud og spise 8:30 et andet sted. Lige der bare en dårlig. Så er vi i gang. Okay, så nu... Her er Anna! Hej! Og Anna har fulgt mig i mange år nu, og hun er halv italiener, halv dansker. Hej alle sammen! Så hun snakker flydende dansk og flydende italiensk, men hun bor i San Francisco. Ja. Og er lige nu i Bologna, fordi hendes familie bor her. Vi har været ude at spise. Ja, vi har lavet det der. Vi har været ude til det italienske, der hedder inden man spiser. Vi har fået sådan en aperitivo. Yeah! Nice. Cantinella aperitivo. Rigtig italiensk. Ja, rigtig, rigtig godt, hvis I ved, hvad aperitivo er. Og så har vi været ude at spise. Rigtig godt sted. Ja, Sergei og Bologna. Rigtig, rigtig godt. Italiensk real pasta. Sig noget, hvis der er nogen italiener, der ser med. Ciao a tutti ragazzi, seguite Luise, è la migliore youtuber del mondo. Salute, danesi, italiani, riunitevi. Jeg forstod ikke noget. Og grunden til, at Anna ser mine YouTube-videoer, det er, fordi hun gerne vil bevare og kunne dansk. Så jeg hjælper hende faktisk med stadigvæk at kunne dansk. Luise er den bedste. Hvis det ikke var for Luise, ville jeg ikke kunne snakke dansk så godt, som jeg gør nu. Ej, det er så sødt. Så du følger med hver mandag? Ja, hver mandag. Og jeg venter på din Bologna-vlog. Den kommer op på mandag. Okay. Hot girl walk. Hot girl walk. If you know, you know. Okay, så vi sætter os lige her og får en drink. Og jeg bor faktisk også lige dernede i en Airbnb.
Og Anna fik en Hugo Spritz, der hvor vi var først inden aftensmaden, og den smagte sygt godt. Is the best. Ja, jeg håber, de har den her. Det må vi se. Ej, det er så rigtig hyggeligt noget her. Meget en vibe. Nu har vi bestilt en Hugo Spritz. Skål. Skål. Taste test. Den er så god. Bedre end Aperol Spritz. Ja, der er som buka i den her. Er det meget sådan universitetsstuderende, der er her? Ja. Yeah. It's a vibe. Hello og velkommen til en ny dag. I dag er det onsdag den 11. september, og lige nu står jeg inde på det her tog i Bologna foran den her store kirke og de her små tog. Fordi jeg tror faktisk, vi skal med sådan et tog i dag. Jeg er hoppet i Liverpool-trøjen. Det er fordi min familie er ret Liverpool-fans. Så fandt jeg den her på loppen. Den er også ret flot, synes jeg. Så vi er i gang med at købe billetter. Så nu har vi bestilt tur. Klokken hvad? 2:30. Så skal vi ud og køre. Vi glæder os til at se byen. Ja, og vi får hele tiden rabat og goder, fordi vi har en disabled people med. Det har sin fordel, har vi erfaret. Ja. Vi har lige sat os her for at få lidt frokost. De har sådan nogle forskellige sandwiches og sådan noget der, så det er mega lækkert. Jeg har valgt den her. Det ser lidt spændende ud, mor. Toast, mor. VLOG opdatering, vi skal på togtur. Og hvad er klokken? Og klokken er 2:05, gætter jeg på. Ja, hvor kan man se det der? Nej. Står på din telefon. Er den 5 minutter i? Ja, 10 minutter i. Okay. Så. Men vi skal køre om 10 minutter, så det er perfekt. Nu er vi her. Så er vi hoppet på toget, og vi har fået den sidste vogn her, fordi vi har en rullestol med. Prøv at se, den her kirke, den startede med at blive bygget i 1300-tallet, men så stoppede vi bare med det, så har den stået sådan her lige siden. Så blev det torsdag den 12. september, og i dag er det lidt overskyet faktisk. Det ser sådan her ud. Tada! Mine forældre har lavet morgenmad, som de gør hver morgen. Mega heldigt. Mm. Ej, hvor mors. Det er lige præcis den. Så det er sådan noget. Hvilken skal jeg tage? Jeg tror, jeg tager bandet. Det er. Klokken lige nu, den er 10:30, og vi har fået spist morgenmad. Jeg tænker faktisk gerne lige, at jeg vil give en house-tour af den her Airbnb, fordi den er sådan ret fed. Den er i hvert fald ret stor og med tagterrasse. Den der tagterrasse har vi faktisk overhovedet ikke rigtig brugt. Så jeg vil lige vise jer, hvordan den her Airbnb, den ser ud. Så her kommer man ind, og så ser man det her. Og det her er den mærkelige trappe op til tagterrassen. Så er der noget spise, stue og stue. Hej Alfred. Fjernsyn, og så er der køkken. Det er meget pænt. Og så, når jeg er her, kan man lige kigge ned. Og derinde har mine forældres soveværelse. Det er herinde. Min mor lægger makeup. Men de sover her, og det er deres room. Og overfor herhen, der har skjold og jeg-værelse. Det ser sådan her ud. Hvad laver du? Skal jeg skrive i vores rejsedagbog? Den der har min familie og jeg haft med på alle rejser i 10 år. Vi startede i 2014. Og så skriver vi den hver dag. Det er meget sjovt og virkelig sjovt at læse tilbage på. Så skriver vi også alle vores intern jokes. Nå, men det her er udsigten. Min side, skjold side. Her er min kuffert. Og så har vi lige et lille tøjstativ. Det er faktisk ret stort. Og der er også virkelig højt til loftet. Så herinde har Alfred været. Der er bare en videre lidt madras. Jeg undrer mig over, hvorfor de ikke har gjort noget lidt mere ud af det her rum, for det er faktisk okay stort. Så ja, så er der et toilet herinde, badeværelse, og vi har faktisk også et badeværelse. Inde på vores værelse her, så er der et badeværelse lige her. Lyset virker ikke, så det er kun det der virker, og ja, altså, man kan næsten ikke se noget. Kameraet gør det sådan lysere nu, ikke? Men man kan næsten ikke se noget, og den her den virker altså ikke. Og der lugter rigtig meget af afløb herinde, så vi har altid lige døren lukket. Så skal vi op på tagterrassen. Op ad den her underlige trappe. Så er der lige en lille etage, udsigt, og så kan man gå op her. Så, det her er tagterrassen. Men man kan vitterligt se alt fra den her tagterrasse. Jeg skal lige vise jer. Det er vores lejlighed her. Så er der alle de her forskellige kirker og tårne. Det her, det er universitetet. Så er der de der meget kendte tårne, hvor det ene, det er vitterligt helt skævt. Meget gamle tårne. Og herover kan man se sådan meget byen. Det ser altså meget idyllisk ud. Og helt derude i horisonten, der er der også en kirke, der hedder San Luca eller sådan noget. Den er deroppe, så den kan man faktisk også se. Det er her, vi bor. Og i dag er det sådan lidt
Danmarks vejr-agtigt. Det er sådan lidt køligt og overskyet. Klokken er 13 minutter over 12, og vi er på vej til et meget scenisk vindue, hvor man kan se en smuk flod, og det glæder vi os til at se. Vi har set den før, men der var det mørkt, så vi gerne se den igen, når det er lyst. Så det er planen for nu. Hvad skal vi ellers? Skal vi spise is? Udover det, så skal vi... Udover det, så skal vi også spise is, og vi skal på et kunstmuseum for moderne kunst. Det glæder vi os til. Korrekt? Korrekt. Og vi nærmer os. Nå, vi kom hen til det her vindue igen, og der har været kø helt ud på gaden, fordi at folk skal have taget billeder, og det vidste jeg slet ikke, at det var sådan en ægte attraktion her. Der er kø hele vejen rundt om her. Nå, vi kom frem til vinduet efter lige at have stået i kø i nogle minutter. I kan lige se klippet her. Jeg vil lige skynde mig lidt, fordi der var virkelig lang kø. Det ser virkelig sejt ud. Og nu skal vi lige ind i en vintagebutik, der hedder Humana Vintage. Den er, det kan faktisk også i København. Så nu skal vi se, hvad de har af godter her. Jeg har haft lidt svært ved at finde vintagebutikker. Men nu skal vi se, om vi kan finde et eller andet herinde. Selvom det ser meget grimt ud. Rigtig meget af det, men ja. Nå, der var ikke noget pænt derinde, så... Nå, change of plans. Vi er ikke lige taget på det der museum, i hvert fald ikke endnu, og ellers så måske gør vi det i morgen. De andre er lige gået op i lejligheden, og skal jeg, vi vil lige have en is, så jeg har rullet ham herhen. Men så kom vi lige forbi noget, som hedder Street Vintage. Jeg har ikke været så heldig med vintage butikker her, føler jeg. Jo, jeg fik den der nederdel, den har jeg faktisk ikke vist jer endnu. Jo, det har jeg det. Nå, men det er den her. Mirko & Kate Vintage. Så den vil jeg lige kigge i. Hold da. Der er mange ting. Der er faktisk ting overalt. Er det her ægte? Ej, en sjov butik. Måske jeg kan finde en flot efterårsjakke her. Man skal bare være virkelig heldig, fordi der findes eddermange også grimme jakker. Her. Jeg elsker ruskin. Så det kigger jeg lige på. Der var overhovedet ikke noget inde i den der vintage. Det var simpelthen så grimt alt sammen. Men nu er vi lige hoppet op, eller rullet op, fordi vi skal have en is på det gode is, der hedder Giannis. Jeg skal have den der Nutella. Mums. Vi får en status. Vi skal ud og have noget mad, ikke? Jo. Jo, Louise bestemmer hvor. Frokost. Frokost. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig en pizza i dag. Pizza. Det kunne være mega lækkert. Vi har været herinde for at få pizza slices. Man kan få en pizza med pomfritter og cocktailpølser. We are back in the apartment. First of all, Skjold og jeg har købt en lille magnet. First of all. Ej. Hvad er det, I ser? Ah, ej, hvor lavet. Vi køber en magnet for hvert sted, vi har været sammen, selvfølgelig. Og jeg glæder mig til, at vi skal have en fra Fransk Polynesien. Så var jeg lige i Brandy Melville, hvor jeg købte en lille cute babylyserød pung til kontanter, fordi det har jeg ikke. Så den er meget sød. Så købte jeg en undertrøje, bare sådan en hvid normal en. Og så har den lidt hjerter på sig. Og til sidst... Nobody cares. Nobody cares, man. Jo. Okay. Jo. Og til sidst en sweater her til efterår. Jeg synes, det var en flot farve. Den tager jeg lige på skuldrene. For nu skal vi ud og have en lille drink. Og så skal vi også have noget aftensmad. Og jeg tror faktisk, vi skal have thailandsk i aften. Fordi bare lige, vi har kun spist pasta, faktisk. Cute. Det blev ikke til thai i dag, fordi ja, det var sådan en lille bitte takeaway i stedet. Så vi gik lige tilbage og fandt den her restaurant. Da vi kommer ind, var der ingen mennesker, så da vi satte os, så blev det bare helt fyldt, så det var mega heldigt, vi fik plads. Jeg tror, det er virkelig godt her. Og Alfred Skjold har lige fået en kæmpe birrer. Ej, den er flot. Sådan min. Du kommer vist til at trille hjem i aften, eller når jeg... Og se, hvad jeg købte på vejen. Er det ikke fredag den 13. i dag? I dag er det fredag den 13. september, og i dag skal vi på kunstmuseum. Så det er det, vi er på vej til nu. Så lad os komme afsted. Og i dag er det faktisk koldt. Det er sådan 16 grader. Nu er vi kommet hen på museet. Det hedder Mambo, og det var faktisk virkelig billigt for folk under 25. Det kostede 2 euro, hvis du kun ville se noget af udstillingerne, og så kostede det 4 euro, hvis du ville se hele udstillingen. Så kostede det så 10 euro for folk over 25, men jeg føler stadig, at det er en virkelig god pris. Jeg føler sådan noget museum, det er bare sådan, det plejer at være lidt dyrt, især når det er sådan noget modern art. Men nu er vi kommet til Mambo.
Nå, vi har været på museum nu, og det var virkelig ikke noget at råbe hurra for. Det var godt nok ikke særlig moderne, og det var meget dystert og meget sådan fra 50'erne og sådan før, og det gav ikke nogen mening, føler jeg. Der var lige få ting, der var sådan fint nok at kigge på, men ellers så, ej. Vi giver det 2 stjerner, og der var heller ikke særlig meget. Det var sådan lidt underligt. Alfred, var det et godt museum? Meget. Du var rigtig glad for, at jeg oplevede. Ironi kan fremkomme, spørgsmålstegn. Hvad? Ironi kan fremkomme, spørgsmålstegn. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige om det, for så du må godt være ærlig. Det synes jeg også. Det var en prank. Det behøver I ikke bruge penge på, selvom det er billigt. Det var ikke særlig moderne, eller? Nej, overhovedet ikke. Og min mor har lige jagtet 2 duer med skjold. Ja. Det vil sige, hun kørte skjold hurtigt hen mod duerne, for at de fløj væk. Mor, dyreskrammer. Hvordan har du det? Vi har det godt. De er ved at være den halssyge. Ja. Helt på. Ja, faktisk. Update er, klokken den er blevet 21.47. Sidst I så, der var det, vi var ude og spise frokost. Det var en sen frokost, og den slog så meget ud. Jeg blev så mæt. Så vi har faktisk bare været hjemme lige siden og slappet af. Vi har set How to Lose a Guy in 10 Days film. Og så har vi lavet land, by, navn. Så vi havde nogle kategorier. Kendis, by, land, mad, firma, genstand og dyr. Og så spændede vi sådan et hjul på Skjolds telefon, og så sagde den M, og så skulle man finde noget, der startede ved M, og så skrev vi det ned. Det var faktisk en meget hyggelig familieaktivitet. Og kan I høre det her, der foregår? Altså, det er fuldstændig crazy. Det har været sådan her i flere timer. Sådan noget fuldstændig sindssygt dakkemusik på en eller anden måde. Og de her vinduer er slet ikke isoleret, så sådan, man kan virkelig høre alt. Det er ligegyldigt, om vi har åbnet eller lukket vinduer. Hvad er det, der foregår? Hold da op. Klokken den er i hvert fald lidt i 10, og vi skal faktisk hjem i morgen. Så det er vores sidste dag i morgen, for vi skal først flyve 18.30. Jeg vil bare sige godnat her for hytten. Heldigvis har min mor nogle ørepropper til mig, så det er jeg så glad for. Det tror jeg hjælper på det her. Jeg ved ikke engang, hvor vidt man kan høre det på kamera, men det lyder helt sindssygt. Jakob og Alfred, de er også gået derned for lige at tjekke det ud og drikke en øl. Men jeg vil egentlig bare sige godnat, og så ses vi igen i morgen. Så blev det lørdag den 14. september, og Skjold og jeg, vi har faktisk 2-årsdag i dag. What? Klokken den er 10:20, og vi skal tjekke ud her klokken 11. Så vi har bare fået lidt morgenmad heroppe i lejligheden, og jeg har fået gjort mig klar og pakket mine ting. Så det er pakket her. Så jeg er klar med min håndbagage. Jeg har taget min iPad med, og jeg er i gang med at hækle en taske, så det tager jeg også med. Og så har jeg downloadet Paradise Hotel sæson 6, fordi den er kommet ud på Viaplay, og jeg skriger over, at de sådan er i gang med at lægge de gamle sæsoner af Paradise ud, fordi jeg har aldrig set dem, men jeg elsker den slags reality-tv. Det er sådan, det er en sukker for. Så kan jeg lige se nogle afsnit på flyturen. Men vi skal som sagt bare tjekke ud, og så skal vi bare lige dræbe lidt tid, inden vi skal i lufthavnen. Farvel, lejlighed. Det var en skøn uge her med denne skøre trappe. Farvel. Ha' det godt. Nu skal vi mod Danmark. Nej, det gør det. Intet. Hvad med her under gardiner? Intet. Intet. Der var intet. Og nøglerne er lagt der. Så. Farvel via Zamboni 18. Vi lukker vi. Ja. Oh shit, jeg glemte min tjeneste. Vi vil lige sætte os herind og få en lille bid, et eller andet og en kop kaffe. Det bliver lige nogle timer senere, klokken den er nu blevet 17. Vi er i lufthavnen og er kommet igennem security og alt det. Vi har åbenbart fået Sky Priority, og jeg ved ikke hvorfor, men vi tror måske det er Skjold. Vi har alle sammen fået Sky Priority, både sådan på boardingpass og på vores kufferter og alt muligt. Vi tænkte bare, det har vi ikke købt. Så det er da meget luksus. Men nu sidder vi i sådan et area, der er lukket af, hvor alle med rullesol sidder herinde. Så det er sødt, der er sådan en lille klub. Og Skjolde sidder her, og min mor sidder her og læser. Den her hundehoved er en god. Ja, tror jeg. Jeg er lige begyndt. Det er lidt vildt at rejse med en gangbesværet. Nu er vi kommet med en rullestolsbus. Den ser simpelthen sådan her ud. Så bliver vi taget ud til flymaskinen, tror jeg. Men det er altså meget luksus. Kan vi ikke stå i den der overproppede bus? Så ja, nu kører vi her. Kom
kommer vi hjem, klokken er 9:45. Selvom vi kun har fløjet i 2 timer, så føler jeg bare altid sådan, at man er ret smadret på sådan en rejsedag. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi at I så med i den her video. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Italien, så vil jeg like din kommentar. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine nye videoer. Husk at abonnere. Hej hej! Let's get it.